Så er der skrum på igen lidt. Oh, velkommen tilbage til Moku TV. Jeg er John Olsen. Og dette her er del 2. Ja, del 2 af den nye tegneserie her. Ja, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle lave i dag lørdag. Den er 10 minutter i 8. Nej, det er ikke. 10 minutter i 6. Og det er lørdag den 18. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle lave i dag, men nu har jeg optaget tegneserier. Ja, jeg vil bare fortsætte. Men jeg løb tør for strøm. Så, men der er 56 minutter, men det passer ikke helt, så vi kan nok lave en anden del. Og der er lidt nøgne damer. Jeg har lagt sådan lidt ind her, så jeg lige kan nå at dække det over. Ja, jeg ved sagt ikke, hvad den her historie handler om. Jeg har ikke læst den her før, men de er så i den fængselscelle, og de får kastet et stykke papir ind. Jeg er ikke sikker på. Ja. Men kaptajn Cortes, ja, nu har jeg glemt, hvad han hedder. Kaptajn Condor, han er i fængselscellen. Lad os bare starte heroppefra. Nej, han er i den fængselscelle her og vågner op om morgenen, og ham der er den mærkelige, han fortæller hans anhold for at dræbe nogle journalister, og det har han ikke gjort. Jeg skulle til at lige til at gøre min hidtil bedste forretninger, fortæller han. En diamantmine i Zaire. Men ikke nogen almindelig mine. Stenene kommer op i slæbenstand. Du vil ikke tro dine øjne, sømand. Under den tidligere belgiske Kongos sammenbrud gemte en diamanthandler sin skat i jorden under sin park. Ja, der blev kastet noget ind igennem lugen. En besked. Og de styrter hen for at få fat i den. Kaster sig ind på gulvet. Ja, den fremmede mand har fået fat i det og læser. Er du Condor? Og han læser beskeden. Hør, Miko, har du forbindelser i dette land? Og rækker ham sedlen. Ja. Så jeg tror, kameraet er stoppet omkring her. Under fløternes, det er åbenbart en fløter, sådan en, der flyder på stammer. Under fløternes fødder driver de enorme mahoni-stammer inden for rækkevidde af Moenas lossebom. Indimellem fanger mændene dunken af kokosmælk, som Janko har hængt ud til siden. De er ved at losse dyre med horn i træ. Og hovmesteren Janko kommer ind med en kasse i kabysen og stiller den på gulvet. Han hører et eller andet lyd. Hvem det er? Kom frem, tyveknægt. Så du tror, du kan hugge min proviant? Rolig, gamle ven. Jeg er her incognito. Det betyder, at han er her hemmeligt. Kaptajn Charles. Og han rækker hånden ud til hovmesteren. Kaptajn Charles. Karrieren endte i sumpene i Guyanas jungle. Må jeg præsentere mig? Molin, økonomisk rådgiver for tiden på mission i Luana. Kære Monsieur Molin, jeg tror ikke på reinkarnation, men jeg vil gøre en undtagelse i deres tilfælde. Condor blev anholdt i aftes. Ja, ja, for druk og ballade. Jeg kender ham. I aften vender han hjem og forbander med grødet stemme politiet, der krænker friheden, til at drikke som svin.
Det er desværre voldeligere. Han er indblandet i en spionageaffære og sigtes for at stå i ledtog med fremmede agenter. Det er fehoved. Moena afgår under kommando af de Vamplis med destination Malabo. Men vi må først have ham ud. I aften kl. 10 bliver døren til hans celle åbnet i 3 minutter. Tid nok til at nå ud. Hvis alt går vel, skulle han kunne støde til skuden om få dage i Malabo. Hvad har du i kassen der? Et næsehorn. Aha. Kinesisk humor, formoder jeg. Molin, hvor kan jeg få fat i dem? Men han forsvinder bare, uden at svare. Kinesisk humor. Hvad skal vi kalde dig? Det var et næsehorn. Det er levende også. Det var da mærkeligt. Charles måske, til ære for den afdøde kaptajn. Hvad synes du? Det var godt nok et lille næsehorn. Så er vi tilbage i cellen. Hvis brevet taler sandt, så går døren op om 10 minutter. Francisco tager kammen, som stikker op af lommen på Condors jakke. Han redder sig med samme omhu som soldaten, der har overlov og skal mødes med sin pige. Krak, krak, krak. Se her, amigo. 469. Det står skrevet på din kam, så du kan huske det. Det er nummer på en postboks i Lagos. Får du problemer, så kontakt mine venner. De hjælper dig til Europa. Lyden af trin afbryder spanieren. Konto tager sin kasket på. Klank, klank. Og døren ind til cellen bliver låst op. Og den bliver stillet på klem. Så er det bare med at komme afsted. Og de kigger ud. Så er det bare med at komme ud. Og de skynder sig ud i natten, væk fra fængslet. Der er en, der hører noget vist. Hvad er det? Det er medsammensvoren. Vognen, han peger hen på en bil. Og de styrter hen imod bilen. Vi skilles, amigo. Jeg har mine kanaler. Husk, at den største af mine diamanter er din. Så har jeg kun et at sige. Hasta luego. Det betyder, hvis vi ses. Skynd dem ind. Der er en mand i bilen. Den amerikanske vogn starter lydløst og slår ind på den store boulevard langs kysten. Accelerationen presser Condor tilbage i sædet, og trækruen sender ham en stribe mild luft i ansigtet. Og han tænder en cigaret. Byder førende cigaret, som afslår. Hvem kan jeg takke for køreturen? Vær tålmodig lidt endnu, kaptajn. Og de kører ud i natten. Condor får ikke et ord mere ud af chaufføren. Ikke før de drejer af for at køre ned mod havet.
Det er Okomin Sejlklub, et sted, der besøges af europæer og rige afrikanere. Jeg tror, her foretages flere økonomiske transaktioner end på børsen i Wall Street, kaptajn. Båden kommer præcist. Vi skal bare aftale en pris for deres passage. Vent på mig, barn. Skål, kontor. Der står et glas til dig på disken. Monsieur Moulin, alias kaptajn Charles. Jeg formoder, jeg har dig at takke for min frihed. Sælge arm. Den har kostet mig dyrt. Alt kan købes i Okume, og den ene tjeneste er den anden værre, ikke? Noget for noget. Jeg burde have taget blomster med. Så er der vist lidt frække billeder. Ikke så meget. Der var lige en lille en her. Den der. Ja, så måske en lille en her. Sådan. Ja. Det er en pornofilm. Nu skal jeg ikke vælte ned. Jeg sidder ikke særlig godt her. Jeg kan næsten ikke, fordi jeg sidder ikke særlig godt her. Og jeg er også nærsynet. Jeg læser på skærmen. Videokameraet, nu vipper jeg den side op hele tiden. Det der er en videokassette og en kuvert på disken. Vores agenter snuppede kassetten i Frankfurt. Den indeholder et tilbud om oplysninger på Mbao til gengæld for 500.000 mark. Jeg vil vide alt om den gruppe, der står bag disse oplysninger. Efter din mening Jeg vil vide alt om den gruppe, der står bag disse oplysninger. Efter min mening et amatørnet. Det peger direkte mod Rosa Strøms virksomhed. Den tyske pige, som i aften slap fra Luanas sikkerhedstjeneste, var kædens sidste led. Så læse rørt vand er ikke min stærke side. Jeg forstår ikke et ord i historie. Ja, det gør jeg heller ikke. Alt hvad du behøver at vide er i kuverten. Destruer papiret, når du har læst det. Du overvurderer mig. Jeg har ikke klæbehjerne. Du har en trumf. Du er eftersøgt af politiet. Rose Styrm elsker fredeløs af enhver art. Hendes hof beslår hovedsageligt af gamle tyske terrorister. Men det er tydeligt, at du ikke råder over 500.000 mark. Du må være forsigtig. Hvad synes du om whiskyen? Klæbrig, uærlig, lummer i smagen, velegnet til den slags steder, hvor man laver lyssky forretninger. Tilbud er godt nok, jernarm. Bliver du i Okume, kan du se frem til 10 år i spillet. Vi venter kun på dem, kaptajn. Jeg tror, der venter en båd på ham. Du har 10 sekunder til at vælge fængslet eller vores opgave. Og han smider glasset. Han smider glasset i hånden mod kaptajn Carlsen. Quatsch. Og han tager. Ja. Han tager den frække film med dame, hvor der er en kode i. Moena anløber Malabo i morgen.
Vi ses der om nogle dage. Og de går ud til den ventende båd. Vi står uden motorkraft og totalt mørklagt for ikke at blive bemærket. Gem dig på mellemdækket. Bliver vi standset, prøver du at stå af og svømme ind. Og de går ud på båden. Og han kravler ned. Og der er den flotte dame, som smider alt tøjet næste side, som jeg må dække en masse over. Og han kravler ned. Og de står ude på havet. Og de sejler ud på havet. Skibets regelmæssige vuggen i dønningen, siger Kondo, at de er i Rumsø. Jeg må stinke af gammel olie. Det tager ikke noget af deres charme, kaptajn. Ja, så kommer der en, nu skal hun smide alt tøjet og bade nøgen og alt muligt, så jeg må lige dække en masse over her. Så det var næste side. Ja, det er den her side her. Og jeg fem masser af topløs dame her. En der. Og her. Og en bryster her. Hun har store bryster, så jeg skal bruge en større. Og ja. Ja, jeg skulle også kunne læse teksten. Ja, lad os nu se. Her. Og har vi en numse her. Ja, det skal være lidt smalere. Vi skal også kunne se en lille smule. Ja. Og der er hun også. Nu er ikke noget tøj på her. Sådan der. Hun har heller ingen bukser på her. Ja, jeg mangler faktisk nogle mere, men jeg tabte nogen på gulvet her. Ja, beklager, det er så åndssvagt, men det er altså til YouTube. Ja, jeg tabte faktisk de små her. De små censurdæmser her, der er også en mere. Det er faktisk dem, jeg skal bruge nu, og en mere her. Ja, det er det, jeg leder efter. Jeg har brug for en lille en her. Sådan er, at det vist ved at være dækket her. Ja, det er det her, jeg har dækket. Men så er der heller ikke rigtig flere nøgne damer, resten af tegneserien. Ja. Men de er stået ude på havet. Og jeg tager min vejler igen. Jeg sidder ikke særlig godt her. De er stået ude på havet, og det er blevet lyst. Om morgenen ligger vinden sig. Motoren driver med besvær båden frem. Den tilfredshed kærtegner Kondo. Med tilfredshed kærtegner Kondo sin nybarberede hage, så opløser han en skefuld pulverkaffe, en kop varmt vand, før han klatrer op på dækket. I det samme standser motorens dunken. Og sovet godt, kaptajn. Godt nok til ikke at savne hømadressen i cellen. Jeg har ordre til at bringe dig til øen, som du ser der. Og det er nok hans søn.
Det er Rose Styrums ejendom, du ved. Rose Styrum, jeg ved, hun synger. Nummer 1 på alle hitlister. I de sidste 2 år har hun ikke forladt denne ø, som hendes familie har ejet siden 1871. Da Bismarck tog nogle af Frankrigs besiddelser i Afrika. Efter 1. verdenskrig fik Frankrig Louisiana tilbage, men øen forblev tysk. Det siges, at premierminister Clemenceau havde sympati for Martha Sturm, Rosas bedstemor. Du kender åbenbart en del til emnet. Ingen slår om på det felt. Før han kaster sig ud i sejlskibsfarten, var han galejslav på en kommafabrik. Hvad taler hun om? Jeg slipper rundt på en del pædagogisk vaggods. Jeg var historielærer i Marseilles, sled alle hjemme ferie for at få bygget min sejlbåd. Og hun springer ud i vandet, splitter nøgen. Da den var færdig, kvittede jeg alt og drog ud med min kone. Jeg mente, at det ville bringe os nærmere hinanden. Nu kan vi ikke råbe hinanden op. Ja, det var godt nok en stor sejlbåd på 80 fod til 10 millioner. Og hans kone bader væk. Lev din drøm, og den dør, sagde min naboerske. Den gamle filosof, hun forlod aldrig kvarteret. Hun læste Kalles romaner og drak kokospunch. Tak for opskriften, Jolle Nadine. Den er indbefattet i rejsens pris. Ohøj, råber damen. Men dine venner har ikke forudset en tilbagetur. Det svin til Molin ekspederer mig til helvede en robåd, og det vil være, han kalder en godt tilbud. Ja. Her er en lygte. I nat mellem 11 og 12 passerer jeg øen. Jeg sender 3x3 korte glimt. Svar med det samme signal, hvis du har brug for mig. Jeg venter. Ja, så kan jeg fjerne bingo-pladen her med alle de nøgne damer her. Så er der vist ikke flere nøgne damer. Ja, jeg optager til YouTube, og det er amerikansk ejet, og jeg bliver nødt til at acceptere, de har nogle regler med nøgenhed og ting og sådan noget. Det bliver jeg nødt til. Jeg har også reklamer på min YouTube-kanal, og jeg har også børn. Jeg mener selvfølgelig godt, børn kan tåle at se, der var en nøgen inde, det så jeg ikke. Det skal vi lige have dækket over her. Der var en nøgen bagdel. Ja, problemet er, at de sider, de bukker lidt her. Og hvad har vi her? Den er en stor bagdel, hun har, så vi skal lige have en lidt større. Det havde jeg ikke set. Der. Og har hun slet ikke noget tøj på her. Jeg har slet ikke noget tøj på. Ja, men det skal vi have en lidt større en her.